Ja, jeg har lige læst avis, hvor jeg læste en artikel omkring Frelsens Hær i 2000, uddelt til, havde ansøgninger for cirka 1000 familier om julehjælp. Vi har over 9000 ansøgninger i år. En artikel lige ved siden af, så synes vores minister, socialministeren, ikke at de fattige er blevet fattigere. Det her er mere en kommentar end en færdig sang. På 10 år er fattigdommen vokset. Frelsens Hær har travlt. Uligheden vokser, det synes Lena er godt. Og alle taler om velfærd, men vil vi betale for det? Flertallet vil godt have, men vil ikke give. Så god jul til dig, må du have fred i din sjæl. Ja, god jul til dig, det går nok alligevel. Ja, god jul til dig, må du have fred i din sjæl. Ja, god jul til dig, det går nok alligevel. Og nyd nu skattelettelsen, hvis du har del i den. Mens alting forfalder, mens alting forgår, er der heldigvis nogen, som hjælper og forstår. Siger ministeren, hun forstår en kommentar, mens hun går. Så god jul til dig, må du have fred i din sjæl. Ja, god jul til dig, det går nok alligevel. Og tak til dem, der hjælper, så børnene får lidt jul. Og hele mænd, hun afviser, at de fattige skal mangle sul. Men virkeligheden fortæller, at velfærden er truet. Egoismen vokser, at tænk på sig selv er cool. Så god jul til dig, må du have fred i din sjæl. Ja, god jul til dig, for det går nok alligevel. Ja, god jul til dig, må du have fred i din sjæl. Ja, det går nok alligevel. Det var sådan en kommentar. Velkommen til Send det rundt. Så kommer flere folk i tanke om, måske at man skal gøre noget her lige op til julen. Det vil jeg da forsøge at huske selv i hvert fald. Tak for det.